Det er sådan en rigtig hyggekrimi, som man ikke får meget af i dag om natten. Det er et puslespil, hvor læseren på lige fod med forfatteren kan gætte med og kan prøve at regne ud, hvem af de der 10-12 personer, der bliver præsenteret helt fra starten af bogen, der munder morderen. Det er en, en krimi, hvor det er mere leg, end det er realisme. Det elsker jeg. Jeg håber, I får rigtig god fornøjelse med den.